på den kort. Det var noget med ikke at kunne se stille på stol. Og han røg lige luft ud i livet. Ja, han røg lige luft ud i ingen verdens ting. Hvordan skulle det gå, hvad skulle det blive til? Han livet trommeslager i et heavy metal band. Come, come on, come on, Sugar Ray. Come, come on, come on, Sugar Ray. Men han slog lidt for hårdt på skinnet, og så røg han os ud af ungdomsklubbens bane. Så lå han uden for diskotek. De sagde ikke mere slagsmål herunde mand. Come, come on, come on, Sugar Ray. Come, come on, come on, Sugar Ray. Come, come on. Come on, yeah, come on.